Dette video handler om at sætte dækningsbidrag til en kalkulation. Her har vi en kalkulationstræ, og hvis vi kigger på en enkelt arbejde her, så kan vi nedbryde f.eks. ydervæg. Og her har jeg trukket et pris fra VHS bygningsdelspriser. Og hvis jeg klikker på et tilfældigt del af kalkulationen, så kan vi se, at de enkelte dele har et kategori. For eksempel den her, den tilhører materialer, og andre kunne være materiale, løn og leje. Og dækningsbidrag bliver beregnet på basis af de faktor, man sætter ind for de procenter, man sætter ind for disse tre kategorier. Gå tilbage til slutskemaet, og så kan vi se, at den her kalkulation har ingen dækningsbidrag. Man kan skrive et dækningsbidrag manuelt herinde i kroner. Men jeg kunne godt tænke mig at bruge en automatisk DB. Og her kan vi se, at kostpris og salgspris er identisk. Så der er ingen DB på den her. For at lave et DB, så går vi ind i automatisk DB herop. Og så er det meningen, at der skulle komme en kolonne, der hedder dækningsgrad herude. Og sørge for, at den her boks er vinket af. Og klik på indstillinger, og så kan vi indsætte, og her vil jeg skrive dækningsbidrag, og klik OK til det. Og her kan vi se, her kan vi nu gå ind og sætte de enkelte procenter på til de enkelte kategorier, f.eks. leje kunne være 5%, og jeg bruger tilfældigt tal nu, og løn kunne være 10%, og materiale, lad os nu lave det om til 30% af til løn. Og materiale 10% for eksempel. Og når vi har gjort det, så klikker vi OK, og så kan vi se, at dækningsbidraget bliver beregnet automatisk baseret på kategorien, og den samlede dækningsbidrag er hernede. Og det er slut for den her video.